Velkommen til Tarni Beats her i Udon Tarni. I dag har jeg lige været ude og lave en lille video optagelse af selve Tarni Beats grunden, som du kan se på videoen her. Så er hele Tarni Beats grunden her, både med det der hedder Tarni Beats, som jeg skal bruge til de her slanke kurser, og selve bjernemodellen af de hvide bungalower, som kommer til at ligge på midterstykket af det stykke jord, du ser midt i billedet her. Oppe i enden, hvor du kan se, der er en lille sø oppe i den modsatte ende af, hvor kameraet er nu. Jamen det er naboen, som er pensioneret politimand, og han er også flyttet ud i området, ude i Tarni Beats allerede nu. Så det er gode tegn på, at vi allerede har en nabo til den side, og også en nabo her til venstre side. Så det er rigtig godt, der allerede er naboer derude. Kigger du her lidt op i billedet, det øverste del af billedet, så kan du se, der går en hovedvej, som er den, vi kører på inden fra Udon Tarni by og ud til Tarni Beach. Hvis du kigger på det øverste af billedet, der kan du se, at den svinger hernede af, og det er jo selvfølgelig en vej, der kører lidt udenom Tarni Beach, kan man godt sige. Den er lidt længere, end hvis man tager en vej skrå indover, som man også godt kan. Men jeg synes bare, at den her vej, den er bedre asfalteret og mere stabil, og den er også ny, så den er også, det er en god vej, den der. Jamen, jeg flyver hen over vejen her, og så tager jeg sidevejen ind. Hvis du kigger lige ned midt i billedet, så kan du godt se, at der er en grusvej dernede. Grusvejen der er allerede lige så bred som en landevej, altså 9 meter bred. Det er bare træerne, der står lige og breder sig lidt for meget, indtil vi kommer ud og så får den fældet. Ellers er der en rigtig, rigtig fin vej ud fra asfaltvejen derude der. Og så ind til Tarni Beach. Der starter Tarni Beach nederst i billedet, lige efter de tre små søer der. Der er det Tarni Beach, der starter der. Så det er rigtig, rigtig fint og meget tæt på den store, fine vej derude. Og den bliver jo selvfølgelig renoveret, så det bliver betonvej, vi kommer til at køre på ind til Tarni Beach. Det er klart. Her på tegningen kan du se, at landstykket er delt op i 8 landstykker. Her har du hele tagetagen af dit hus ude i Tarni Beach. Her er den nederste etage af bjernemodellen ude i Tarni Beach med 2 rum, fællesrum og køkken og toilet. Her har du bare en skitse af væggene udefra. Her har du skitsen af den nederste etage af bjernemodellen. Her har du skitsen af første sal af bjernemodellen. Hele første sal, et stort terrasse. Her har du et billede af den ene side udefra. Her har du et billede med siden, hvor du har trappen op til første sal til terrassen. Her har du et billede af den anden side af huset. Den ene side. Her har du bagenden af huset. Bjernemodellen. Og det bliver noget af den stil, som på billedet her, det kommer til at se ud i det færdige billede. Lad os tage en lille tur rundt i de landlige omgivelser her fra Tarni Beach. Jamen som sagt, så er Tarni Beach inde på højre hånd her. Og vi tager dronen og flyver en lille smule op i luften og ser på omgivelserne. Og det er jo et lækkert, lækkert sted her, hvor der er masser af landbrug. Og tænk sig her om bare 2 måneder, når det begynder at regne, så vil det hele være fuldstændig mega grønt og rigtig, rigtig flot her i hele området. På nuværende tidspunkt i hele Isaren, der er man ved at forberede næste høst. Det vil sige, at man er i gang med at pløje, man er i gang med at fræse, man er i gang med at gøre overjorden klar til at så næste års høst af ris. Som sagt her midt i billedet, der har vi igen Tarni Beach, så det skal selvfølgelig ikke sås eller noget som helst. Det skal nærmere modnes med byggemodning, og det kommer senere på året. Men fra nu af, og så de næste 2-3 måneder frem, der bliver det mere forberedelse og mere forberedelse og mere forberedelse. Og efterhånden, alle informationerne kommer frem til mig omkring Tarni Beach, og hvor langt vi kan gå, og hvad vi kan gå i gang med at gøre lige nu. Jamen der kommer der selvfølgelig videoer, ligesom den her, der fortæller lige nøjagtigt, hvor langt vi er frem. Ellers så kan du altid kontakte mig på min messenger, eller på min telefon, eller på nettet bare, eller en e-mail. Du er altid velkommen til at spørge ind til Tarni Beach-projektet. Et skønt område, et rigtig skønt område, som man kan se helt op i toppen af billedet, så ligger vi jo ikke ret langt fra det nye universitet. Det er de nye bygninger, man kan se helt op i billedet der, det nye universitet. Her kommer jeg så tilbage til den kæmpe store sø, der hedder Borgart. Den ligger ikke andet end 10 minutters gang fra Tarni Beach. Et lækkert område også. Jeg tager dronen, og så prøver jeg lige at flyve lidt op over søen og op over søens naboer, så man kan se omgivelserne lige omkring her.
Herfra, hvor jeg står nu, og så ud til Tiny Beach, der er der cirka 600-700 meter i luftlinje, så det er også en af de lækre søer og det er nærmest et naturreservat, som man kan gå hen og besøge og se, og man kan også få lov, man kan også fisk helt gratis i søen der, og der sidder også nogen, der lige var forbi her og sidder og fisker i søen der. Masser af fisk. Det er et dejligt sted. Søen her, som her Borgart, det ligger de der 600-800 meter fra Tiny Beach. Inde i enden, hvor jeg faktisk flyver hen nu, der ligger Hui Luang floden. Hui Luang floden er også en gren af Mekong floden, som jo går helt op fra Kina og helt ned til det sydlige Vietnam, og er omkring 4.900 km lang. Floden går jo selvfølgelig op ved Nong Khai, og det er også et sted, som vi kommer og får en kop kaffe og tager op rundt i Nong Khai på udflugter. Og også et lækkert, skønt område, Nong Khai. Nong Khai har jo, som sagt, Mekongfloden, og der er altid noget at se på rundt om Mekongfloden. Og det er også nogle dagture, jeg vil lave med turbussen, når vi kommer ud i Tiny Beach, så vi har noget at købe og se på, ligesom man gør, når man bor i Danmark. Der ligger også et flot tempel her lige ved siden af Borgart Søen, og det er også et tempel, jeg rent faktisk kender. Det vil sige, at jeg kender dem, der er derinde, og de er mange, der har noget med det at gøre. Også nogle rigtig flotte bygninger er derinde i det tempel, og så ligger det som sagt lige på kanten af det her Borgart, altså Borgart. Borg, det betyder jo sø, og det er et nyt, nyudgravet søområde. Det var et sumpområde førhen. Og det har jeg været med til at filme, da de gravede det ud, så det er også helt nyt. Der kommer masser af udvikling, og der er allerede masser af udvikling i gang i hele området. Jeg vil også tage dig med rundt og se nogle af de andre steder omkring Tiny Beach, der er udviklet, hvis du melder dig på til mine søndags opdateringer. Hver søndag kan du melde dig på via min Facebook eller min Messenger. Så kan du sige, at jeg kommer på søndag. Jeg vil gerne med rundt og se området, så jeg ved, hvad der er i området, der kan være interessant for mig og komme ud og købe noget ude i Tiny Beach. Det er om søndagen. Kontakt mig inden søndag, hvor mange I kommer, hvornår I kommer søndag. Så tager vi og ser på hele området rundt om Tiny Beach, inden vi går i gang med at tage stilling til, om vi skal være derude, vi skal bo, hvad der bliver bygget derude, og hvordan det kommer til at være at bo derude. Det tager vi alle sammen, når vi taler sammen, enten i turbussen, eller vi holder et møde hjemme ved mig, eller hvor vi kan gøre det. Det kan også være, at vi står ude på Tiny Beach og taler. Jeg synes bare, det er vigtigt, at man får set, man får oplevet det, man har gang i, inden man tager stilling til noget som helst. Rigtig god fornøjelse.